Er I klar? Ingen. Jeg tror, jeg skal lidt ud så. Du hætter en anden tid? Bare til at passe. Ja, okay, det er godt. Så der kan være lidt i, hvordan man lige skal også prøve. Ja, man kan sige, det stikker man. Så har man det her oppe. Okay. Okay, er I klar? Er du klar, Pernille? Ja. Ja, du kan pege igen, så jeg peger ikke op med det. Der er ingen, så der er 1, 2, 3, ikke? Er I klar? Vil du pille op med? Ah, den er ikke så god. Det skulle da Ja. ikke. Dirigent Kurt Rønne! Er der nogen, der har lyst til at spille på orglet, så kan I bare...